Så skal vi gå en lille tur, så tager vi den her af, ikke? Så. Så tager vi en tur. Kom, nu går vi. Det skal nok være der. Lige til skiltet. Sikke mange, mange, mange anemoner, der er mindst en million. Som et tæppe hele skoven myldrer af dem, skulle vi ikke plukke nu. Se de dine søde små piger med hvide kjoler på. Når du sådan går og plukker anemoner,
håber jeg, at du forstår. Hvis du river hele blomsten op med roder, bliver der ingen næste år. Du må gerne plukke, men ikke smide dem igen. Fint. Var det en god tur? Det var det. Så skal vi hjem af. Der vi er.